Vi står ude foran Anders klasser, og Anders skal være med i stjernen for natten. Så vi har tænkt os at gå ind og sige det til hende med kage. Cigaret? Ja. Er Anna i skole i dag? Vi vil gerne sige. Vi vil gerne sige tillykke. Du er med i stjernen for natten. Thank you.